Hej Anja. Gud, hej Peter. Hej Hvor Una. hyggeligt. Ja, dejligt vejr. Ja, det er fedt. Synes du ikke, du har klædt hende lige lovligt varmt på til vejret? Jo, men det er da et af dine egne råd. At når man er ude i solen her ved middagstid, så skal man have tøj på. Men de her børn, de har altså også tøj på, men jo ikke ligefrem uldne sweatre og den slags. Altså det her, det er sådan noget særligt UV-beskyttende tøj, som jeg ved beskytter en faktor 50+. Og så har den fordel, at hvis de pisker i pølen, så tør det lynhurtigt, når de kommer op. Så det kan de være solsikre i hele dagen. Det synes jeg er for meget. Okay, hun brokker sig også lidt, da hun fik det på. Hvad så med ham, den hvide derovre? Altså nu tænker jeg på den t-shirt, han har på. Altså sådan en hvid t-shirt, den beskytter en faktor 5-10. Det du kan regne med, det er jo tættere vejret det er, og jo mørkere stoffet er, jo bedre beskytter det så også. Men han skal ikke hoppe i vandet med den, fordi så beskytter den ikke særlig godt, og så klasker den jo også. Når nu du er så klog og så god til børn, ikke? Så pas lige hende her en 3-4 timer og giv hende ordentligt tøj på, så går jeg løber og spiller golf imens. Det var hej. Peter, altså